Vi vil lave en analyse af hjemmesiden dr.dk. På dr.dk kan du se tv, læse nyheder, høre radio og meget mere. På forsiden kan man se, at der er billeder, hvor til teksten er sammenhængende. Man kan derudover også trykke på en video eller et billede direkte og derved komme ind på den konkrete artikel. De nyeste vigtige nyheder ses på forsiden også, og gør det derfor nemt at finde ud af, hvad der sker rundt omkring. På forsiden kan man se, at de vigtigste nyheder har en stor overskrift med enten sort eller rød farve, som er med til at vække læsernes opmærksomhed. De billeder, der bliver vist, er små i forhold til den tekst, der fremgår ved siden af. Det gør, at de besøgende på hjemmesiden læser overskriften, i stedet for bare at kigge på billederne. Hvis du går ind under nyheder, kan du se, at sort, rød og hvid dominerer. Den røde farve skaber fokus, da det ofte er med i overskriften, men også hvis du går ind på en artikel, kan du se, at seneste nyt er markeret sammen med læsers. Altså øvrige artikler med en forlignende den. Under TV er det gul, sort og hvid, som dominerer. Deres logo, DR TV, er markeret med gul. Hvis du så leder efter noget at se, bladrer rundt og trykker vis mere, kan du se, at der er et lille plus, som også er markeret med gul. Hvis du går ind på program, er det en stor gul afspilknap, hvor der under start se program med gul. Deres hjemmeside er meget overskuelig med hensyn til at finde bestemte ting. Øverst på hjemmesiden er der en navigationsbjælke, hvor du kan trykke dig direkte ind på hovedemnet inden for deres hjemmeside. Altså kan du trykke dig ind på nyheder, tv, radio og mere. Under mere står alle de ting, du kan finde på deres hjemmeside, og det er sorteret i alfabetisk rækkefølge. Hvis man kigger øverst på forsiden, har man mulighed for at se, hvornår hjemmesiden sidst er blevet opdateret. Det er vigtigt på en hjemmeside som denne, at den hyppigt bliver opdateret, da det er en hjemmeside, hvor de besøgende kommer for at se de nyeste nyheder. Og der er ingen, der gider at læse gamle nyheder, de allerede har set. De viser også, at DR har styr på deres hjemmeside, at alle kan se, hvornår den sidste er blevet opdateret. Der går sjældent mere end 10 minutter per opdatering, så der hele tiden kommer nye nyheder. Jeg vil sige, at den her hjemmeside er til dansk befolkning. Seerne har noget forskellige interesser, alt efter deres køn eller og hvad det arrangerer sig for. Derfor har DR lavet 6 forskellige TV-kanaler. Der er 1, der er 2, der er 3, K, Ultra og Ramasjang. Der er 1 er det for det meste til det unge eller ældre, der interesserer sig for nyheder. Der er K er det for det lidt ældre aldersgruppe. Der er 2 vil jeg sige, at det er både for unge og ældre, fordi der kommer dokumentar, politik og debatter. Det er 3 passer mere til det unge, fordi der er mange serier som Skam, Family Guy og nogle reality shows, som mange unge interesserer sig for. Dermed er Ramasjang og Ultra til mindre børn. Deres hjemmeside fremstår troværdigt, da de opdaterer ofte og hele tiden kommer med nyheder. Derudover er siden også smart, da du kan vælge store hovedgrupper, som er tv, nyheder og radio. Der er mulighed for, at folk kan skrive en kommentar ned i hver nyhed, når det passer dem. De kan også synes godt om nyheden, eller dele den på Facebook eller Twitter. Hvis man går ind på det online, kan man godt fange mange ting til mindre børn, som et spil eller downloade tegning. Der er en god sammenhæng mellem DR.dk's afsender og hjemmesiden. Afsenderen har styr på sit formål og ved, hvad deres målgruppe er, og har derefter valgt at lave hjemmesiden, så den fanger deres målgruppe på den helt rigtige måde. De ved, hvorfor deres målgruppe besøger sitet, og lægger derfor kun de ting ud på hjemmesiden, som de ved læserne kan bruge til noget eller er interesseret i. Vi synes, sitet fungerer rigtig godt, da man har mulighed for en masse forskellige ting, når man er inde på hjemmesiden. Den er nem at finde rundt i for alle, da den er meget overskuelig. Man kan finde næsten alle de oplysninger, man gerne vil have, altså man kan se de nyeste nyheder, tv-serier og høre radio. Hjemmesiden bliver også hele tiden opdateret, så man ikke ser de samme ting hele tiden. De ved, hvad de laver og holder hjemmesiden i orden, så alt i alt synes vi, at det er en rigtig god hjemmeside.